YouTube! Ja, min fucking klub. Hvad hedder din klub? Satellitten Bøsseklub. Er den fabrik? Er den irriterende? Ja. Du skal prøve at gå i den, mand! Prøv at se, vi skal helt ned i den her skov. Og ja. En til kameramand her. Og så har vi en skuespiller. Og en til skuespiller. Og så er der flere skuespillere med i den anden ende. Vi kommer til at lave en film. Fucking Slender. Slenderman. Og jeg kommer til at se sådan ud. Og nu har jeg tænkt mig at gå sådan her hele vejen. Det er pas på, du går ind i en sten. Der gør jeg kan bare se det. Ja. Fuck, det ser klart. Det er dejligt. Det er smuk skov, mand. En sexy film, mand. Overnat i skoven. I hvor mange dage? 4 dage. Så jeg ser i skoven, og vi har vandret hele vejen ud fra Amager. Ja. Det er nogle bicykler. Blækkerøve, mand. De koster ikke penge. Ja, de har taget dem, og så har de sprøjtet, de har taget penge. Når penge har der væk og alt det der. Ja. Hvorfor lader man hive min hue? at gøre sådan her? Og er skoven tættere på, den er tættere på. Den er tættere på, tættere på. Tættere på, tættere på. Tættere på, Jeg skal lige, om han er med i en film. Vil du være med i filmen? Ja. Okay. Og her har vi En til skuespiller. Okay, vi siger lige her. En kameramand og skuespiller. En kameramand og skuespiller. En skuespiller. En skuespiller, og så er der flere skuespillere dernede af. Og skoven, den er tættere på. Nu er det gået 2 minutter, og 2 sekunder, 23 sekunder, 4. God lort. Det er hestelort. Jeg sagde, det var tyre. Det er Bigfoot-lort. Det var der er køer derude. Vi skal sådan. Så kan I se noget. Jeg er som helt i den her. Nej, kan jeg ikke. Okay.